Så er der en ny episode af hverdagstanker. I går havde jeg en klient, som var rigtig god til at være nervøs. Som er for meget optaget af, hvad andre tænker om ham. Det var hans eget udsagn. Han er badmintonspiller. Og vil gerne gøre det godt, når han går ind på banen. Men allerede før han går ind på banen, så kommer de her tanker op om, det er så vigtigt, at jeg får en god start. Hvis jeg ikke får en god start, hvad vil de andre så tænke om mig? Og derved kommer han til at lægge bånd på sig selv, og forhindrer sig selv i at spille sit bedste badminton, og fremstå så godt som muligt over for sig selv. Så det arbejder vi på, at han får bygget et fundament, eller en ledestjerne, finder en værdi om, jeg er god nok, som jeg er. Og du kan alligevel ikke være nogen anden, fordi alle andre er alligevel optaget. God lyttelyst med dagens episode af Hverdagstanker. Vær dig selv. Alle andre er alligevel optaget. Citatet er fra Oscar Wilde. Vær dig selv. Ja, hvad vil det egentlig sige at være sig selv, at jeg skal være mig selv? Så bliver jeg jo nødt til at kunne finde ud af mig selv, eller finde ind i mig selv, for at forstå det. Det er i hvert fald vigtigt at være sig selv, og jeg er mig selv, når jeg er naturlig og spontan. Og det er den måde, at vi er på, når vi ikke føler frygt. Vi føler ikke frygt, når vi er alene, eller sammen med mennesker, vi stoler på. Og det er sådan en frygt, når den er der, jamen så er vi ikke så oprigtige. Og når frygten er der, så lever vi ikke som den, vi virkelig er. Det vil sige, at vi lever ikke efter vores værdier, eller vores evner, eller de ønsker, vi har for livet. Og der er mange ting, som kan påvirke og fjerne os fra os selv. Det kan være traditioner, eller et ønske om at behage andre mennesker, eller mangel på selvindsigt. Og netop selvindsigt, eller selvrefleksion, gør dig til et bedre menneske. Det er i hvert fald min påstand. Erik Bentzen, som er lektor i filosofi på Roskilde Universitet, han har beskæftiget sig med det her med det gode liv og definitionen på det gode liv, og overbevist om, at vejen til lykke går gennem selvrefleksion. Han siger, at prøve at finde sig selv er noget af det bedste, man kan gøre. Kun hvis man reflekterer over, hvem man er, og hvorfor man har de værdier, man har, kan man skabe en sammenhæng mellem den måde, jeg handler på, de valg, jeg træffer, og de mål, jeg sætter mig i livet. Og så fortsætter jeg ikke, at Bentzen siger, at mange mennesker reflekterer ikke over, hvorfor de er, som de er. Derfor bliver de ulykkelige. Jamen, hvordan kan jeg så praktisere selvrefleksion, eller få øget selvindsigt? Jamen, nu får du tre trin, tre ting, du kan gøre, for at lære at kende dig selv bedre ud fra vores essens. Så nummer et, det er at prøve at svare på spørgsmålet, hvad er jeg god til? Hvad skiller mig ud fra mængden? Hvornår er det, at jeg er allerbedst? Fordi når du kender dine styrker eller dine talenter, jamen så kan du søge den her vej, som giver dig mulighed for at brug dine styrker og dine talenter, som føler dig godt til, gør, at du føler dig godt tilpas, og du oplever succes. Det andet spørgsmål, det er, hvad er mine værdier? Hvad er det vigtigste for mig i livet? Hvad ønsker jeg i mit liv? Og når du har fundet dine værdier,
så har du fundet din ledestjerne, altså det, jeg sigter efter at blive, og den adfærd, som jeg gerne vil have, og den måde, jeg træffer beslutninger på. Du kan også definere dine værdier som dit fundament, som du hviler på, og er med til at gøre, at du kan foretage de valg, som du ønsker. Som kan gøre, at du når de ting i dit liv, som er vigtige for dig. Så når du lever bevidst, og ikke lader tilfældigheden bestemme over dit liv, så vil du opleve, at du er med i harmoni med dig selv, og nogen kan bruge udtrykket, at jeg lever et fuldendt liv. Det tredje spørgsmål, det er at svare på, hvad der motiverer mig. Hvad er det, jeg nyder mest? En hjælp til at finde ud af, hvad det handler om, så kan du kigge på din barndom. Så måske kan du finde noget, du gjorde, da du var barn, som du ikke har gjort i lang tid, men som faktisk gjorde dig rigtig glad, når du lavede de her ting, når du var i det. Så det er, så når vi kender os selv bedre, så får vi også værktøjerne til at blive mere sikre. Så jeg er mig selv, når jeg er naturlig og spontan. Men det her med at ikke være spontan, hvad handler det om? Jamen, hvis vi siger, at spontaniteten har nogle fjender, det vil sige, at der er tre fjender. Den første fjendebillede er, at jeg ønsker at vise et forbedret billede af mig selv. Jeg vil gerne fremstå som den bedst mulige udgave af mig selv. Og hvis jeg hele tiden bekymrer mig om at behage andre, så er det ikke det, der kommer til at ske. Så kommer jeg til at vise den værste side af mig selv, og jeg bliver unaturlig, når jeg egentlig begår vold mod mig selv til at vise en bedre version, end den jeg egentlig er. Så det handler om selvaccept. Fordi selvaccept, det handler om selvaccept. Selvaccept, det er nøglen til forbedring. Og jeg er et fantastisk menneske. Og du er et fantastisk menneske. Og vi indeholder begge gode ting og dårlige ting. Og det der er spørgsmålet, det er, hvad der betyder mest for dig? Hvad betyder mest for mig? At se godt ud i andres øjne, eller være lykkelig? Prøv at tænke over det. Hvis jeg viser et godt udtryk, eller et godt image, ja, hvad får jeg så? Altså, andre får et godt indtryk af mig, men hvis jeg er utilfreds indeni, fordi jeg ikke viser mit sande jeg, er det så det, jeg skal stræbe efter? Vi burde aldrig tage en maske på for at behage andre. Vi burde passe på vores eget velvære. Jeg skal sørge for, at jeg oplever livstilfredshed, hvis lykke er et for stort ord for mig. Anden ting, det er at fokusere på det indtryk, vi laver. Hvis vi hele tiden fokuserer på os selv, så bliver vi usikre. Vi bliver unaturlige, fordi vi bekymrer os om, hvad andre tænker om os. Så spontaniteten, den forsvinder. Den opstår ikke, hvis jeg er optaget af at fremstille mig selv på en måde, som jeg gerne vil have, at andre skal opfatte mig. Men spontaniteten opstår, når jeg nyder mine omgivelser, nyder at være i nuet, uden at tænke over, om jeg ser godt ud. En tredje ting, som er spontanitetens fjende, hvis vi kan bruge den formulering, er nervøsitet.
det at være anspændt er også med til at ødelægge naturligheden. Og det kan opstå af mange forskellige grunde. Men oftest er det forårsaget af, at jeg er bekymret for, om jeg ser godt ud, eller bare ikke bliver afvist, og de andre vælger mig fra, hvis jeg gør sådan og sådan. Så det er vigtigt, at du accepterer dig selv, og ikke prøver på at behage andre. Ja, det er lettere sagt end gjort, jeg ved det. Jeg har selv taget rejsen. Husk at værdsætte det, som du har. Og det er der, du kan være dig selv. Der er du mest autentisk, du er spontan, og du kan give slip på frygten. Så vær dig selv. Alle andre er alligevel optaget. Og alle andre har ikke tid til at være optaget af dig. De er fokus på sig selv, og hvad andre tænker om dem. Husk, du fortjener det bedste liv. Og at selvreflektion eller sindindsigten kan hjælpe dig til, at du får det bedste liv. Det fortjener du. Vil du gerne være mentalt stærkere? Vil du gerne nå flere af de mål, du sætter dig for i livet? Drømmer du om at have mere selvtillid, brænde mere igennem, have mere power? Ja, eller have mere compassion og kunne møde andre mennesker omkring dig med kærlighed? Så kan det være, at mit forløb mentalt stærkere på 7 uger, måske lige er det rette for dig. Jeg har lavet et kursus, der består af 7 moduler, hvor du med 1-2 timers indsats om ugen bliver mentalt stærkere i løbet af 7 uger. Du får lov til at sætte dig et mål, som jeg hjælper dig med at realisere med små skridt ad gang. Besøg min hjemmeside mentalvinder.dk/BEMV. BEMV står for at blive en mental vinder. Og så kan du læse om de 3 forskellige udgaver af mentalt stærkere på 7 uger forløbet. Tak, fordi du lytter med og er en del af Mental Vinder Universet.